Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi nogle games med det her nye skin, der er kommet i shoppen. Og så er der det der event, der har været hypet lidt op her de sidste par dage, som foregår i Pleasant Park, hvor ham her Marshmallow, som han vist hedder, kommer og spiller, som jeg også har et lille kig på. Altså et event, det varede vist 10 minutter, men jeg klipper det lidt sammen, fordi det, altså, mange har nok set det, og det er ikke sjovt at sidde og se det hele igen, og fordi meget af tiden der sker der ikke så meget specielt ud, han bare står og hopper op på sin pult. Men I får lidt, så lov til at se lidt af det alligevel. Men ellers så er det bare nogle games, hvor vi loller lidt rundt med det her skin. Må vi prøve at danse med folk, så folk er friske på det. Spoiler alert, det er der ikke så mange, der er. Mange de vil bare gerne ikke helst, de, ikke, altså, de gider ikke lolle. Det er lidt ærgerligt, men sådan er det jo. Og hvis I er nogle rigtig dejlige mennesker, så må I gerne støtte mig, hvis I har lyst til det selvfølgelig. Og det kan I gøre ved inde på itemshoppen. Når I køber noget for jeres V-box, så kan I trykke hernede support og creator. Og så kan I skrive gønne. Jeg lader også lige mærke til, at min der var forsvundet. Fordi at når det går, står det deroppe, når I har en. Når der er gået 14 dage, så forsvinder den der. Kan man sætte den igen. Så hvis ikke, altså hvis I allerede støtter mig eller andre. Og ja, så husk lige at tjekke gang imellem, om den stadig står deroppe. Fordi det ville være dumt ikke at støtte nogen. Synes jeg. Men ja, nyd videoen. Mathilde! Hvorfor? Jeg lyser dig selvom. Hvorfor? Er det fordi jeg står ved siden af dig? Wow! Men nu regnbuer jeg også. Ja, men hvis du står tæt på nogle andre, der danser, så lyser du også. Ah. Jeg danser ikke, men fordi han dansede. Så, ah. Så lyser vi alle sammen. Hvor ah. Skal vi gøre det på før? Ja, det... Hey. Ja, jeg var ikke lige klar. Wow! Så må du komme ind. Kan du lige time den? Nej. Fuck. Dans! Jeg ejser dem! Jeg ejser også mig selv, måske. Ej, han er en kont! Pickaxe ham! Pickaxe ham! Hvorfor gjorde det ikke med mig? Finish ham! Nå! Rocket launcher. Nå ja. Der er nogle nye bader. Nej, de er der. Jeg vil bare høre det. Ah, sådan er den der sniper der. Okay, er vi klar? Ja. Tæller jeg? Ja. Ja, du tæller. Kom. 1, 2, 3, nu. Okay. Det er fint. Ja, det er fint. Så er det bare vent. Ja. Så han er sikkert der. Han lå noget okay. I buret, jeg tror han så os. Nå, der er en i buret, så er han bag, ja. Er der ikke en, der har et våben? Der er ikke en våben. På. Ja, det er sgu den anden disco-dreng. Ja. Skal have ham med jo? Ej, hvad? Kom nu ind i kampen, hallo. Hallo. Okay, vi skal have et våben, så vi kan skyde efter folk. Skyde ned i jorden. På! Hallo? Hallo! Jeg er ikke meget smidt, dem der. Jeg tager lige et våben, så jeg kan skyde ned i jorden. 1, 2, Bare go. Lad være. Vi står og danser, mate. Ja, sådan. Ja! Ja! Da. Jeg har ikke været våben i. Der er det. Nu kommer den anden. Kom, han skal med. Han skal med. Sådan. Ja. Ej, han har ikke danset. Ej, rude. Nå. Han var ikke sjov. Jeg spiller sniper shootout, Bimse. Nice. Jeg spiller kick på med running simulator. Jeg har to sniper som det eneste. Jeg har PX. Nej, du har også lidt skud. Ja. Oh, fuck. Jeg blev sniper. Dang it. Kom tilbage, min ven. Som de vil danse. Så danser vi en her. Nå, oh, han giver mig number one. Ej, hvor han dejlig. Wow. Fuck, folk er kedelige. Tak. Wow, tak.
Wow. Jeg skal lige teste noget. Kom her. Begynder man at danse, hvis man... Begynder man at lyse med den her. Skåret! Bullshit, mand. Hvad med dem der? Nej, de har jo også musik. Ja. Yeah. Skåret. Ja, jeg havde ikke noget shotgun. Ja. Jamen, 140. Hvad fanden laver han? Okay. Go nuts hernede. Er du Gucci? Ja. Der er en, der er nok. Nice. En ret, en del. Hvor er henne? Det er mig. Oh, fuck. Shotgun. No. Sorry, jeg er som lavet i himlen. Det er en nok. Jeg slår skud på dig. Og en lige bag mig. Han er godt nok pis. Han står danset. Nej, nu er det dårligt. Undskyld. Jeg har 1 HP. En nok. Nice. Han døde der. En nok. En af dem er hvid. Nok en. Oh, nice. Hvis vi lander helt oppe på toppen og danser. Ja. Jeg prøver. Så hvis vi begynder at skyde efter, så må vi bare skyde igen. Ja. Vi skal bare sådan væk og få dem til at danse. Det er try-on også. Mhm. Det er jeg. Okay. Så det er nice. Nej, nu fatter det hele. Jeg ramte en af mig selv. Dang it. Wow. Ja, men han spliede for lige, så skød en rocket, og så røg ned min egen rocket. Ingen idé. Så er jeg kraftet med pis, mand. Ja, men om vi skulle stille os et sted sammen. Jeg stiller mig her. Dans! Alle lader med pickaxe, man. Kan du lade være med det der? Åh, vi har en ven! Au! Fucking... Ah, der er en, der har en shotgun! Det er bare pickaxe fight. Fuck. Jeg har... Okay, vi sender pickaxe, som har det. Do you not pickaxe? Jeg gik op til 10 mennesker og prøvede at race bimse, så det var ikke optimistisk. Så lad os bare skyde derovre. Yay. Er det ikke den? Det er den der. Nå, skal det være den her? Nå, ja. Jo, det er rigtigt. Ej, det er dumt. Moing. Ja, hvor var jeg? Vi prøver at løbe derovre. Okay. Ja. Er det bare lige ved skiltet? Ja, jeg har fået den. Skal man deroppe, eller hvad? Jeg vil danse med dem. De er der. Jeg skal lige op. Jeg vil med! Nej! Hallo? Jeg bare lige, fordi han havde så lidt liv. Undskyld, jeg var den taber. Men jeg så bare, at det der fly havde ikke en skidt liv. Hvorfor får jeg den ikke? Nå, det er for kære imod. Skyd ham, ikke skyd ham. Nej, jamen, han skal med. Vi har bandet for teaming snart. Oh, jeg kommer med. Jeg står godt der. Sådan der. Nu flyver han. Nej! Det gør jeg ved, hvor vi skal hen. Nej, men det ved han ikke. Jo, han gør. Han var jo først lige derovre. Nå, okay. Det er den her. Vi synker alle sammen, ikke? Klap. Jo. Yay! Yubi! Ja, vi skal med ham. Med, ja. Og ham, de er bare sådan, og det er trivet, det var, der er fire. Stand on the ground.
jump, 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 jump. Jeg tror, med ham der er med, jeg tror ham der vil med, for han skyder sig ikke. Han der danser, han danser. Han skal med, han skal med, han skal med. Det kan jeg godt vide, hvad ham der hedder. Skal vi lade ham vinde, hvis vi er til sidst? Ja, ja. Ja. I to bare, han er ikke klar på det. Au. Au. Hvor fanden er det her? Hvor fanden er det her? Det er en chill. Hvor er på taget? Jeg headshotter ham. Nej! Nej! Døde han? Ja, han døde! Ja, han nakkede mig også! Åh! Nej, døde han! Nå! Oh. Han nakkede mig! Nå! Ikke to bare! Jo, han er lige herinde! Han er lige herinde! Han er lige herinde! Han! Shit! Han vil have født sig! Ej! Ja, det er når man danser! Nu går den ikke med! Ja! Det er når der danser! Og gør pickaxen det også. Ja. Hvornår slår man? En eller anden dan. Oh! Oh my god. Han larmer ikke. That's the best pickaxe ever. Og når man slår på ting, så siger den også musik. Den spiller den der sang, hvor længe til du slår på noget. Nej. Jo, den gør. Nabo for hjælp, altså. Det siger meget lavt. Hvad er det? Så I bare snakker om fucking musik, mens jeg nej, dør. Nej, jeg var på vej over til dig. Jeg var på vej. Ja, det er klart. Good teammate. Yes. Solo it is. Hjælp, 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 hjælp. Jeg har skræmt dem alle sammen en del. Mathilde! Jeg har skudt mig en gang for 0-3. Jeg har skudt. Fordi hvor vi er sammen. Kønne for fanden. Du sækker hjælp og tre mænd på hende, så begynder jeg at skyde efter dem. Altså, så får alle sammen. Det er rigtig uheldigt. Du skal bare skære dem ned. Nå, okay. Jeg tænkte, du kunne få lov til at dræbe mig. Wee! Så spil videre. Ja, præcis. Oh. Jeg kan ikke skyde, jeg kan ikke gøre noget. Jeg har dem 5 som den ene. Jeg kan ikke skyde. Hvorfor kan nej, man så ikke skyde? Det er det, der skete for mig. Jeg kan heller ikke bygge. Nej, what? Der er dit label, jeg gør. Hallo. What the fuck? Fucking big balls her, mand. Ja, helt rart. Fuck mig. Knocket en. Nice. Jeg må bruge for you anyway, så flik mig. Oh, der havde jeg. Er det nok? En på mig her. Er han død? Ja, men de andre er herovre. Er der nogen nede her også for mig, eller hvad? Ja, men der er ikke lige. Ej, fuck. Ja, nu er der heller ikke nogen hotbar eller sådan noget. Der er ikke noget, der låter ind med mig. Eller husene, de ser fucked ud. Der var 2-1! Øj! Skal jeg lige have musik fra? Åh, så du finder I hop. Så der sker jo ikke meget. Det er bare mig, spiller kommer til at tage dig på. Ja. Kæmpe event, man! Og nu kommer der røg! Men hvem er dem er den rigtige marshmallow? Flot teste mig. Oh my god! Det. My god, det lyser! Ej, der er bjørn! Der står bjørn! Jeg kan jo ikke se noget! Op til alle de andre! Og han står der! Den gør det. Og vand! Ej, men du skal blive ned! Da. Når droppet kommer, når der kommer til. Hey! What?
Wow. Lol. Hop, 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 hop. Damn. This is pretty cool, bro. Jeg står bare ved dig. Så er der bare discofest. This is pretty cool. Ja. Yeah. Oh, low gravity. Åh, den er så god, den her. Hvor er I henne? Jeg står på scenen. Oi. Hey. Oi. Oh, det er bare sejt der. Wee! Wee! Nu har jeg lige ødelagt det med en grim bro op. Nej, jeg kan tage på min lighter. Oh, det er du kan være underplay. Ja, fandme dig. Der er ikke så meget at synge. Nej. Jeg er beatbox-film. Jeg kan den ikke sådan. Kom, nu skal vi synge. Oh. Jeg kan den ikke. You'd be happier. Var det det? Jeg har kun lige kommet, mand. Nå, så er jeg altså min første koncert nogensinde. Det er jo fedt. Nej, han. Ej, hvad er det nu? Nej! Oh. Så skal vi bare vinde nu. Ja. Jeg har 8 HP og en drøm. Jeg har ikke noget loot. Nej, heller ikke. Nej. Wow, der er en stor lyd. Lige ved siden af mig, han viser, at han snakker lidt godt. Og stod helt stille på et show. Gode, gode spiller. Hey! Hey! Kom ned, dans med mig! Hvor er du henne? Der. Nej, han er ikke klar. Jeg kan se dig! Han er ramt 30. Hør da, han er der.
du nok er en bot ude fra siden af, han lød. En nok. Jeg også. Ud. Og han fik mig. Oh, jamen, no. Jeg har ikke noget til, at komme op med. Han er ramt før hvid. Ja, han er nok. Der er stadigvæk en om. Han død. Wow, han er også død. En nok. Ja, det var ham, jeg havde skudt med 2 HP. Ja, værsgo. Han anden stikker af. Nej. Nej, det er over. Nice. Nok. Den anden kommer mod dig. Og der er en bag os. Nej. Lord Stoss sådan. I got nogen, der kommer hjælpe mig. Ja, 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 rest. Men det vil jeg bare rush. Jeg tror lige, at have dem her. Kom her. Er en marshmallow for mig? Ja. Jeg har roteret min stær på en eller anden måde. Hvordan har jeg gjort det? Okay. Mathilde, ja. Nej! Mathilde. Don't do it. Jeg hopper i, hvis I kommer ind til mig. Jeg hopper i for dig. Hvad mangler du, Bimse? 2 tilbage. 1 tilbage. Du burde beskyde ham med din silence pistol. Ja. Yeah. Nej, jeg skyder ikke. Nej, gør det også. Nej, man kan se, hvor han blev skudt fra. Nå, er han hvid, eller? Han er pænt blå. Use it! Ah. Oh, han er på dig! Vi snow. Jeg kommer ned til ham! No! Hvad skal vi gøre? Vi fucking dræber ham i zonen. Okay. Respire! Kan du ikke? Jo jo! Oh my god. Ja, dræb ham, dræb ham, dræb ham, dræb ham. Fucking dræb ham. Gør et eller andet, dræb ham. Fucking dræb ham! Aaaaaah! Aaaaaah! Yikes! Aaaaaah!